Krosnyt TV præsenteres i samarbejde med 2K Design. Krosnyt TV på besøg på Brugsgårdbanen, og hvor vi har fundet en ny mand, eller hvad skal vi sige, comeback til Morten Justesen. Morten, lad os lige opsummere. Hvad var det, der skete med dig? Jamen altså, jeg var uheldig til DM i Svebølle, og havde lidt uheld der, hvor at, ja, det kort og lange er, jeg endte på Rigshospitalet en par dage med en lever, der blødt, så det blev en lidt ufrivillig pause på 6-12 uger, fik jeg at vide, men efter 8 begyndte jeg at trille så stille og roligt, og nu har jeg kørt i en par uger efterhånden, så føler at jeg er ved at være nogenlunde klar i hvert fald til at komme over og vise flaget over i Næstved på søndag. Hvordan har det været at komme tilbage igen, for man kan sige, inden du blev skadet? Det er jo heller ikke, fordi det gik fantastisk til de første afdelinger. Nej, jeg havde ikke lige den bedste sæson indtil. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg har lagt for meget pres på mig selv i løbet af sæsonen, men når man er væk i så lang tid, som jeg har været, så finder man ud af, hvorfor det er, man kører cross. Det er fordi, at det, ja, det er den fedeste sport i verden, ikke? Så det er skide godt at komme ud og køre igen, selvom banen er måske ikke den bedste, det kunne være i dag, men bare det at komme ud og rykke nogle omgang, det er altid os. Så du mener, en tur på låget, som man ikke kan køre et stykke tid, så finder man ud af, hvad cross det er? Ja, jeg vil sige, det er ikke at foretrække, men når man sidder derhjemme på sofaen og ser det i fjernsynet og kommer ud og kigger DM'erne og så videre og står på sidelinjen, så finder man ud af, at det egentlig er lidt sjovere at være med bag bommen. Men man kan vel egentlig først regne med, at du er sådan ordentligt næsten tilbage til DM i Holstebro. Næstved er vel egentlig bare for at komme ud og vise flaget lidt igen, ikke? Jo, altså jeg tager Næstved som en rigtig god gang træning og prøver ikke at sætte mig selv op alt for meget til det helt store. Jeg skal over og som sagt vise flaget og gøre, hvad jeg kan, og så træner jeg op stille og roligt. Så må vi se, hvordan resten af sæsonen kommer til at gå. Hvad med sådan noget som VM herude? Er det noget, du har haft lidt i tanker? Både ja og nej, men jeg har bevidst valgt ikke at sende en ansøgning, fordi at jeg vil ikke stille op herude og måske tage en plads fra en anden, som vil kunne køre optimalt. Altså, det kunne godt være, at jeg måske kunne få start herude, hvem ved, men det at komme herude og køre, og så er der nok mange, der vil have forventninger til, at man skulle mange ting, ikke? Og som sagt, så er jeg ikke, slet ikke i topform endnu, hverken fartmæssigt eller kondimæssigt, så synes jeg, det ville være ærgerligt at tage en plads fra en anden, som måske kunne gøre det lidt bedre. Det kunne selvfølgelig være sjovt at være med, men altså, tingene også skal jo hænge sammen, og jeg vil ikke stille op herude, og så måske gøre det knap så godt, og så folk vil begynde at sige, jamen, han er for gammel, og der var en gang, og så videre. Altså, jeg håber, jeg har nogle gode år i mig endnu, men altså, tingene ændrer sig også, og jeg gør det så godt, jeg kan, så prøver at have det sjovt med det. Nu siger du, har nogle år i dig endnu. Hvad er det for et plan, du vil køre på? Stadigvæk på det her A-plan? Ja, altså jeg vil selvfølgelig blive med at køre af alt, hvad jeg kan, og gøre det så godt, jeg kan også. Det er helt sikkert. Udenlandsmæssigt har jeg trævet meget ned de sidste par år, og det bliver der heller ikke så meget af. Det er både et spørgsmål om økonomi og tid også. Men altså, gør det så godt, jeg kan, og så kan jeg jo ikke gøre det bedre, kan man sige. Så det vigtigste, det er sådan blevet drejet lidt om på at have det sjovt nu. Hvor det før i tiden måske var lidt mere en sur byrde og skulle have løbeskoene på afsted og forventninger fra folk osv. Hvor det sådan, efterhånden som man bliver lidt ældre, så ender prioriteringerne sig, og så skal det sjove i hvert fald i højsædet. I hvert fald velkommen tilbage, Morten. Tak for det. Krosnyt TV præsenteres i samarbejde med 2K Design.